Se hvad jeg lige har fået i en butik, og jeg fik den her swisher, og det var faktisk super god. Jeg vil ikke sige noget, fordi der er meget dårligt lyst her. Og så fik jeg sådan en kage og en agurk, og en af dem har til min storebror. Så ja, så kan jeg koste sammen, men jeg har lige været der. Nu skal jeg prøve den her. Altså, jeg har prøvet, men jeg vil gerne vise, hvordan man bruger den til jer. Så først så man den her, den er plastik over. Og jeg ved ikke, om I kan købe den i Danmark, fordi jeg er lige nu i Paris. Så kan man bare sådan her. Så I kan se det. Jeg tager det bare ovenpå. Jeg gør det bare. Jeg tager det bare ovenpå, og så presser jeg bare lidt rundt om, så der ikke er nogen huller. Og så på den anden side, så puster jeg. Og der er helt klart med så huller. Oh my god, der er en hul. Ja, en eller anden sted. Så er det meget satisfyende at gøre det her. Jeg har ramt så ro her. Hvordan går det? Nå, jeg skal lige se den på YouTube. Nej. Nå jo, du bruger det hele. Nu har jeg bare nærmest taget hele det her, sådan der helt oppe med. Oh my god. Det er seriøst. Nå ja, og min fødselsdag er om 2 dage. Fordi om 2 dage, så skal jeg vise jer, hvordan jeg gør i min fødselsdag, når vi er på ferie. Fordi jeg har fødselsdag som er ferie. Så ja, bye bye.